Jeg er i fuld gang. Ja, det går godt. Jeg skal lige i gang jo, men det samler sig. Men mor, hvad med grillen? Det er noget af en kasse. Jamen, det kan jeg godt. Ja. Hvilket råd vil du give dig selv som ung? Altså, det første råd vil være at holde sin kæft. Jeg tager ansvar. Gør du? Hvad har været min største stopklods i min karriere? Træk vejret. Det er det, det hele handler om. Og lyt. Istiderne findes. Istiderne findes. Imagine all the people. Jeg har arbejdet med masser af dygtige mennesker, som ikke kunne trække vejret. It's easy if you try. Istiderne findes. Istiderne findes. Ishavets is og isfuglenes is. Living life today. Jeg kan godt tænke mig at lave kunst. Jeg kan godt tænke mig at være kreativ med børnene. Imagine there's no country. Jeg tager ansvar. Gør du? Jeg har sagt ja til alt for meget. Jeg har ikke haft nogen grænser. It isn't hard if you do. Og hvis I også synes det, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I subscriber den her kanal. Jeg tager ansvar. Idøm sit liv og isfuglens ministyrt ned i den blåfrosne. Martsbækken findes, hvis bækkene findes. Hvis ilten i bækkene findes.
Hej, Stig. Hej, kan du høre mig? Jeg står i Guds smukke natur. Ja, det er så fedt. Nå, okay. Jeg kan godt høre, der er gang i den. Ja, det er lidt noget andet end her på landet, men du kan tro, jeg har gang i den. Ja, der er fart på. Jamen altså, jeg har kigget meget på YouTube og TikTok og de forskellige Snapchat. Har du hørt noget fra Kanal 5? Nej. Og hvad med Kanal 6? Nå, det er måske heller ikke målgruppen. Ja, ja. Og prøver at... Ja, hvad skal man sige? Jeg har haft mange tanker heroppe omkring det. Ja. Karina? Karina? Hej, Karina. Hej. Hej. Hej så. Jamen, jeg så bare din fil. Ja. Og så tænkte jeg, at jeg ville komme ind og sige, hej, kom indenfor. Tak. Ej, du får sgu komme og mærke det. Ikke? Nå, hvor fedt. Jamen, jeg har også været hos dig. Kom ind. Nå. Jeg var også kaldet. Jeg var der ikke. Nej, ja, din bil var der. Skal ikke tage jer? Nej, jeg har nok været at bo i skoven. Ja, ja, det gør jeg også, vil jeg så sige. Er det rigtigt? Ja. Nej, det er hyggeligt, men jeg kan huske, om du har været her før, eller hvad? Har du været her? Nej. Kom nu ind. Nej, tak. Det er lækkert. Og en havestue. Ja, overdækket terrasse. Og ny terrasse, som jeg har været med til at lave. Har I haft det længe? Ja, min mor har. Eller, altså, jeg har jo altid været her. Men ja, altså, det, jeg låner det her. Eller så sige, jeg har jo, min mor har aldrig, så jeg har også mit eget hus hernede. Nå. Det er helt fantastisk. Ja. Der er en lille skov, så... Altså. Der er ikke varmet op. Ej, der er ikke varmet op eller noget, men... Der er køkken, og der er jo helt fuldt udstyr. Fuldt udstyr? Nej, hvor lækkert. Ja, ja. Det er fantastisk, hva'? Det er småt, men godt. Ja, der er en hems. Den er god. Ja. Ja, jeg ved ikke om... Hvad jeg lige skal holde? Den er lidt ustabil. Ja, bare kom. Ej, hvor fantastisk! Du må godt gå op. Ej, det er sådan en helt lejerskole-agtig. Det er totalt lejerskole. Ja, jeg elsker at sove. Ja, det kan jeg godt forstå. Fuldstændig vidunderligt. Hvad er det? Jeg har lagt mærke til det, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvor det kommer fra. Det er sådan en slamsuger eller sådan ja. Altså, jeg har jo ikke, altså mit arbejde, jeg har jo ikke haft et arbejdsstykke tid. Nej. Eller det har jeg, men det er lidt usikkert, hvad der skal ske. Så nu... Jeg er faktisk ude i at prøve selv at finde et nyt børne- og ungdomsprogram. Ja. Yeah. Ja, altså jeg har kørt med Stig i 20 år. Og ligesom når den har været fast arbejde. Og der kan jeg få en sure derovre. Ja. Yeah. Men altså det virker som om, at han er meget på de unges bane nu. Du hører vinden om træerne. Ja.
og man kan blive i tvivl, om det er havet, der bruser, eller om det er... Det kan faktisk godt være, det er havet. Og vi hører deroppe på huset af. Kan man det? Ja. Jeg er kommet op, siden jeg var 2,5 år gammel. Så det ligger. Det sidder i ryggraden. In the bones. Ja. Ja, ja. Der er den her latexmand, har du hørt om ham? Nej, men har du været bange for ham? Jamen, altså helt vildt. Altså helt voldsomt. Altså, han, der er jo, det er sådan, altså, det der med, at han står i noget sort latex, som i det, altså, før. Jeg ved ikke engang, om han står bag et træ, eller man bare står ligesom midt på en vej. Han er fuldstændig iklædt med en bold i munden. Så har han sådan en kæmpe stor påspændingsdildo på i lyserød, som han onanerer på. Hvilket jo i sig selv er lidt mærkeligt, fordi normalt så ville det jo være ens eget kønsorgan. Altså sådan en traditionel blotter bruger sit eget kønsorgan. Så det her er sådan lidt svært at finde ud af, hvor syg er han, eller ja, præcis. Ja, jamen altså... Just. Godt træ, ikke? Det er et godt træ. Jeg føler faktisk lidt, det er mit træ. Er det rigtigt? Mm. Ja. Dejligt at se dig. Jamen, i lige måde. Skovbad. Skovbad. Det kan noget. Godt at se dig. I lige måde. Lad os gøre det igen. Det gør vi. Hej. Hej Stig, det er Niels Christian. Hej, kan du høre mig? Der er lidt larm i baggrunden. Ja, jeg skal da bare lige ringe og høre, om du har set materialet. Men har du set det hele? Nå, okay. Ja. Nå, men altså prøv Stig, hvad med at du kommer op til frokost, så kan vi jo tage den ordentligt. Jeg skal bare lige høre, om du har set materialet. Nå. Jamen. Men Stig, det er jo en proces, jeg er i gang med. Ikke? Altså, der er jo ikke noget, der er færdigt endnu. Så det er ligesom et bud, jeg havde sendt dig. Jamen. Altså, du vil stoppe den helt?
Okay, der rører jeg sgu lige lidt ned ad planken her. Stig, hvad med, at du lige sætter dig ned og ser det hele? Og så tager vi den. Ja, okay, men lad os bare lukke den her. Stig! Det gør vi. Hej, have en god dag.